Kom så. Jamen, jeg vil gætte på, at jeg var en skolebuschauffør. Og så laver han en hård opvisning. Og det kommer til at foregå på legepladsen. Fordi det her lille barn, der står hernede på legepladsen. Det er rigtig tæt på. Det er rigtig god. Ja, det ved jeg. Morvåbne. Ja, det var sgu da Frederik der, og så står du der og gejler den op, men og så står du der og spiller den af, men og du pludselig så ryger stolen. Så kunne jeg måske godt lidt se ud, men det var ikke det rigtige. Nå, så må vi høre det rigtigt. Nej, jeg var rent faktisk racerkører. Vi var i en børnehave. Og jeg dræbte dig med en af Majbers maskiner, en dildo. Det er fordi, jeg Det var det, vi havde at vise.